Goddag YouTube, her er det mig, Hachi. Ja, det er mig. Jeg tror, jeg tager mikrofonen lidt længere ved foran. Sådan der. Ja, så i dag, der skal jeg vise jer et dejligt program, der kaldes Advance Season 5. Ja, det er meget smukt. Jeg ved godt, hvad væk. Hvorfor kan man ikke se ikoner? Det er løs. Det var et ikon. Nå, det var ikke bare lige åbne. Det var det faktisk. Det var det derfor. Ja, mine pro har. Vi kan se, jeg har brugt en licens her. Se. Så kan I se licenskoden der. Der. Er det ondt det her. Jeg vil også ikke skrive den af nu, for der er et link, eller en lille tegn nede i descriptionen, hvor I kan bruge den. Og det er et antivirusprogram. Eller, det er faktisk ikke et antivirusprogram, det er et vedligeholdelsesprogram. Så kan du trykke grundig om, så du skal reparere, bla bla bla. Og stop, for det gider vi ikke til det. Og så kan du også quick omsorg, så bare gør det hurtigt. Og springer over. Okay, men jeg har fået et spørgsmål fra mig selv. Hvad kan det her program? Hvad det kan? Altså, det ligger sådan lidt programmets navn Advanced System Care. Altså, avanceret system ting. Reparation tror jeg betyder. Eller et eller andet. Lidt sil. Så jeg ved det ikke. Men sådan her ser det ud. Og hvad er det for en turbus jeg ser? Det er til spil. Nå, kedeligt. Men det er sådan her det ser ud. Så er der den her værktøjskasse. Nej, gå væk! Jeg ved ikke så meget om den her værktøjskasse. Jeg ved det der, det kan du bruge til at det kan du bruge til at installere programmer med. Og der står lidt flere programmer man kan finde inde på dine almindelige ting, hvor man har installere programmer gennem kontrolpanel og så videre, bla bla bla. Nej, det kan der installere mange flere. Og der er drevrenser. Så den renser hele drevet, altså at der. Jeg kan prøve at gøre det med den her. Jeg tror ikke gøre det med den der. Ingen skrål blev fundet. Ja. Nu håber jeg godt nok ikke slette noget vigtigt. Nå, okay. Jeg skulle lige forstå. Der er sådan noget, der hedder reparer. Og så genvej fixer. Det stok der. Det lyder farligt. Og så det der, ved jeg ikke helt hvad. Styre Internet Explorer tilsøgsprogrammer til genvej. Bare. Windows Fix. Det lyder sådan kraftigt som om med Windows til begynder til stoffer. Nå. Hjælper dig med at analysere Windows operative system og fixe fundne problemer. Ja. Liste. Ja. Okay. Så er der sikkerhed. Og så er der det der. Undersøge nogle områder, bla bla bla. Sikkerhed. Scanner. I meget. Kontrol. Der er sådan lidt man kan bruge. Men helst den her renser, den er rigtig godt. Den plejer jeg at bruge tit. Jeg kan gå lige tilbage. Så for at få det her. Ja. Hvad det hedder. Pro. Og du trykker på. Trykker på den der. Og så kommer det der frem, hvor I skal skrive en kode. Og det gør det ikke med mig mere. For jeg er ond. Nej, det er bare fordi jeg crackede det. Nå. Men det var så det her for den her lille gang her. Jeg kan lige, og jeg spiser link til hvor I skal downloade det. Yay. Ja, det gør jeg så. Ses.